Som et af mange tilbud, så tilbyder Esbjerg Erhvervsudvikling en gang i måneden et åbent netværksmøde. Det foregår den første onsdag. Vi starter kl. 7.45 med kaffe og rundstykker, og så går snakken allerede godt i gang. Derefter er det fast program, at kl. 8 så kommer der et fagligt inspirationsindlæg. I dag har vi Kasper Hunebøl Hermann til at komme og fortælle om, hvordan man bruger LinkedIn professionelt. Derefter har vi en kort præsentationsrunde, hvor alle deltagerne rejser sig op og præsenterer sig selv for nye samarbejdspartnere, leverandører eller kunder. Så vi opfordrer altid folk til at tage deres visitkort med og være klar til at præsentere sig. Man kan tilmelde sig til netværket via Esbjerg Erhvervsudviklings hjemmeside, eu.dk, eller LinkedIn-gruppen Netværk Sydvest. Det har en styrke, at man går ind på LinkedIn-gruppen, fordi så kan deltagerne på forhånd se, når der kommer, og man kan forberede sig, og man kan stille spørgsmål, og hvad man egentlig leder af. Så det er vores mål, at alle kommer den vej ind. Så netværk har eksisteret i 2-3 år nu, og det er mit indtryk, at de deltagerne har stor udbytte af det. Det giver de i hvert fald udtryk for. Jeg er med i Netværk Sydvest, og det er jeg, fordi at jeg vil gerne hente inspiration. Jeg får inspiration både fra de oplæg, som der bliver holdt. Hver gang så er der en indlægsholder. Udover det, så får jeg også inspiration fra de virksomheder og de personer, som der er med. Jeg synes, at det er vigtigt i et netværk, at man hjælper andre. Jeg tror på, at når jeg er med til at hjælpe nogle af de andre, så vender det tilbage på et eller andet tidspunkt. Måske ikke fra vedkommende, men så fra et eller andet sted fra. Jeg bruger netværk til at så frø, og jeg tror på, at de frø, og kan også se, at de bliver høstet på et andet tidspunkt. Bent Sørensen, jeg kommer til de her LinkedIn-netværksmøder, vi har på EU, af flere årsager. For det første fordi, at der selvfølgelig er en markedsføringsværdi i det for mig selv, men også for at yde noget. Og jeg har helt klare eksempler på, at jeg har fået kunder blandt nogle af de fremmødte, og at det har bredt sig på en måde, så tror jeg, det er med til at skabe nogle ambassadører for mig, der gør, at jeg popper op, når man har brug for en fotograf. Jeg kommer på de her netværksmøder hver den første onsdag i måneden, fordi at det giver mig rigtig meget netværksmæssigt og faglighedsmæssigt, fordi der altid er et godt indlæg de her onsdage, hvor man kan høste rigtig meget god viden og inspiration. Og så er der selvfølgelig en masse aktive virksomheder, som kommer her med deres ansatte, og dem får man en god snak med, og vi kommer rundt i grupper og snakker om dagens tema, og hvad der ellers rører sig derude.